mod Maria Kristin Julianti. Hun har altså ikke fået den allerbedste start, men hun hænger i, Tine Rasmussen. Bagud 11-8. Han står umiddelbart lidt på den hurtige side. Ja, hun har altså, kan jeg fortælle dig, Morten, synes jeg efter min smag, været sådan lidt for ivrig i sit angrebsspil. Altså hun har sat angrebene lidt for tidligt ind, har ikke rigtig fået flyttet Maria Kristin rundt på banen. Ja, men det er jo det, som bliver så utrolig vigtigt for Tine, det er at have den tålmodighed, som skal til, fordi hun har så naturligt et angreb, at det bliver næsten for nemt at læse, fordi man ved, at den kommer nedad, men vi skal have brugt hele banen. Det er utrolig vigtigt. Og dem er der altså kommet lidt for mange af, Morten. Ja. Lidt for nemme fejl. At der må altså også være nogle nerver på højkant inde på den bane nu. Det tror jeg helt bestemt også, der er. Den er god. En fejlbedømmelse der fra Tine Rasmussen. 13-9. Ja, man skal altså være sikker nu. Man skal være sikker i sit valg, når man vælger det. Hele tiden været lidt bagud i det her tredje sæt, og sådan lige kæmpet for at holde kontakt. Det er godt. 14-9 føring. Og indoneseren, hun får mere og mere selvtillid. Ja, hele tiden mere og mere tro på, at det godt kan lade sig gøre. Helt sikkert. Igen er det jo det vi har set i hvert fald indtil videre. Det er jo ikke så meget indoneseren, der egentlig vinder kampen, men det er jo mere Tine, der taber kampen i det. Hun laver nemme fejl. Nemme fejl på sin løft, på sin smash her. Større tålmodighed, tro på tingene, vente. Virkelig have den selvtillid, der ligger i at gå ind og vente. Og så når angrebet skal sættes ind, så bliver det sat ind rigtigt og rigtig hårdt. Sådan. Alt for nem fejl. 15-10 føring til Maria Kristin Julianti. Det var altså ellers en modstander, vi på forhånd måske synes stod noget bedre til Tine Rasmussen end Juliana Schenk, som Julianti besejrede i første runde i en meget, meget tæt kamp. Men hun har spillet godt, indoneseren. Holder. Endnu en fejlkendelse. 16-10. Det er altså et stort forspring nu. Ja, det er også lidt desperation at lade de der gå. Nu gælder det altså at se op og holde skruen i vandet og blive ved med at spille den tilbage og tro lidt på tingene og vente på sine chancer. Og så sender hun den selv ud over baglinjen. Det ser ikke godt ud nu for det måske største danske medaljehåb i badminton-turneringen, Tine Rasmussen. Bagud med 17-10 i tredje sæt. Det er indoneseren, der styrer spillet nu. Det er det. Kommer først på nettet der. Ja. 18-10. Den tror jeg ikke rigtig på længere. Det bliver svært nu. Det bliver rigtig svært. Det er to rigtig rutinerede træner, der sidder ude bag Julianti Lius Bongo, som jeg plejer at spille single mod. Og så Christian Hardinasi, som er dobbelttræner. Og nu er det 19-10. Hvad du sagde? 11-19. Men det er altså rigtig, rigtig lang vej op nu for Tine Rasmussen. Ja, det skal være nu. Det skal i hvert fald op og have kontakt omkring 17.
Sådan, godt slag. Kom så. Reducering til 12-19. Altså, der er jo så heller ikke så mange marginaler at spille på længere for Tine Rasmussen. Hun har ikke råd til rigtigt at tage nogen chancer længere. Der må altså ikke komme nogen som helst fejl fra nu af. Hun skal lave en rigtig Poul Erik Højer, når man er allerlængst nede, og der næsten ikke ser ud som om, at der er nogen muligheder for at komme tilbage, så kan man begynde at spille lidt mere frit, og så sige, jamen, så må vi se, hvad der sker. Og det kan vi se måske. Og det gør hun lige nu. Ja. 13-19. Jeg har set Poul Erik være utrolig langt bagud og sige, det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Det er helt umuligt, og så alligevel lykkes det ham at komme op og vinde kampene. Så der er sådan lidt med, at skuldrene falder lidt ned, og man slapper lidt mere af og siger, jamen okay, så må det bære eller brist. Men det så man jo lidt mere tidligere med det gamle scoresystem, hvor man altså skulle have serven for at få point. Ja, det gjorde det mere muligt i hvert fald. Ingen tvivl om det. Kom så. Nej. Den var ikke engang rigtig tæt på at komme over nettet. 7 matchbolde til indonesiske Maria Christine Yulianti mod det store danske medaljehåb Tine Rasmussen, som ikke rigtig har fået spillet til at fungere i dag. Og altså noget overraskende er på vej ud af den olympiske damesingleturnering. Håbet bliver lige forlænget lidt her med en netruller. Ja, der skal spilles skarpt nu. 6 bolde i træk. Ingen fejl. Hvor er det godt noget af indoneseren. Og der, desværre, er det slut for Tine Rasmussen i den olympiske badminton-turnering. Det bliver til et nederlag til Maria Christine Yulianti. Cifrene 18-21. Tine Rasmussen vinder først 21-18, og så vinder indoneseren de to næste 21-19, 21-14. Det var altså en kold dukkert, det her, Morten. Ja, det var det. Det var rigtig, rigtig ærgerligt. Absolut en af dem, som jeg har troet allermest på, det har været Tine Rasmussen, og hun skulle tabe den her kamp, det må jeg sige, det havde jeg ikke regnet med. Men det var ikke Tines bedste dag, så det der, nogle gange sådan er det jo sådan, og marginalerne var måske ikke på Tines side, og ja, jeg synes jo, at spillet var en lille smule for stereotyp, fik ikke brugt hele banen, som jeg ved, hun kan, men sådan kan det gå en gang med. Hun er altså også en dygtig spiller, indoneseren her. Yulianti, hun var for ikke så forfærdelig lang tid siden i finalen i Indonesia Open i damesing. Blandt andet slog hun Zhang Ning ved den lejlighed. Og altså også besejrede Juliana Schenk her tidligere i den her turnering. Men stadigvæk så troede vi lidt, at det var en modstander, som Tine Rasmussen nok skulle kunne besejre, selvom hun er dygtig. Christine Yulianti. Men der sidder altså nok nogle kinesiske badmintonledere her rundt omkring i hallen, som glæder sig lidt over det her resultat, for der er slet ingen tvivl om, at kineserne, de frygtede Tine Rasmussen. Ja, men det har du fuldstændig ret i. Der er nogen, der sidder og tænker, det var godt for os. Det var helt sikkert en potentiel fare, som måtte forlade turneringen for tidligt. Dermed er der ikke mere badminton sådan på formiddagens program. Det har altså været en noget ærgerlig dansk dag i badmintonhallen. Trods rigtig flot indsats, så Kenneth Jonassen blev det til et nederlag i 3 tætte sæt til Lee Junil 21-19 i 3. sæt. Og nu altså også Tine Rasmussen ude af den olympiske turnering efter nederlag på 21-14 i 3. sæt. Vi har en dansker på programmet senere i dag, og det er Peter Gade, der går